nu kan du holde varm med en helt ny dejlig Sanky hoodie. Der er link i beskrivelsen, og hvis du pre-order inden den 29. november, så er der 10% rabat. Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en Among Us video. I dag der skal vi spille Versingers kanon gode idé med noget imposter gemmeleg. Og det fungerer simpelthen sådan, at der er en, der bliver imposter, og så skal han gå ud og gemme sig et sted på mappet. Den sidste crewmate, der finder ham, han får skåret hovedet af, du. Bum, ned med ham. Og sådan fortsætter man egentlig bare, indtil der kun er en tilbage. Og det er den crewmate, der vinder. Holy shit, gutter. I gætter aldrig, hvem der er, der blev imposter. Du skal jo ikke sige det. Okay, alle går herop. Alle går herop. Okay. Skal jeg ud og gemme mig så? Jeg tager min pass. Alle går herop. Mads for helvede. Stop. Okay, hvor lang tid har jeg til at gemme mig? 10 sekunder. Oh my god, jeg er ikke klar. Nej, tygt. Jeg ved det ikke. Okay, jeg har en task, og det er Asteroids. Det er bare til, når du klarer sig. Okay. Jeg har fundet mig det første gemmested. Og det er godt. Har du gjort det nu? Ja, ja. Skal vi løbe? Okay. Løb, for helvede, løb. 3, 2, hvad, hold okay, nu. Hallo. Så løber vi alle sammen bare tilbage, så stikker du bare af. Hvorfor løber folk efter mig? Så hvad farver du er? Jeg er blå. Blå genhænder, mand. Blå? Jeg tror du var gul. Se, hvordan han må han gemme sig i venten? Må jeg call light til, I kan finde mig? Nej. Vi kan stadig ikke se dig. Du må kun sabotere døre, det er det eneste. Okay. Du må kun sabotere døre. Så skal vi gå om døren. Jeg skal da lige klikke på nogle døre, så. Jeg har en idé om, hvor han måske gemmer sig. Han gemmer sig bag et eller andet. Hallo. Jeg har klikket på alle døre. Sådan der. Oh my god. Jeg har lukket alle døre. Ja, samtlige. Åh, jeg tror, jeg ved, hvor han er. Han er hernede. Hvor er hernede? Hvor er det? Sig det, Shomi. Jamen, jeg føler virkelig, at jeg taber. Jeg føler virkelig, at Shomi, han ikke vinder. Jeg kommer så meget til at tage. Men var det Shomi, var det der? Ja, det var han gemt sagt der. Snyt! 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 So bad, Shomi! Snyt! Jeg er så forvirret, om han gemt sig der eller ej. Hvad sjovt er, Shomi, at du ikke finder ham? Ja. Lige lidt blind, Shomi. Lige lidt blind, Shomi. Blind, Shomi. Nej! Men er det webbrug 18 på, at din lille snyder? men det er faktisk, det er master strat. Det er faktisk ikke dog. Så der er folk, der har fundet dig, ring? Der er muligvis folk, der har fundet mig. Det er Mads. Jeg kan virkelig ikke lide det her. Jeg synes, det er godt, fordi at, jeg ikke er dårlig. Mads, du skal lige helt ind. Ellers finder de andre. Har Mads fundet ham? Ej, hvor jeg taber. Selv hvis det er normalt. Nej, ikke eksempel til Elnor, det går simpelthen ikke. Nej. Jeg synes, jeg kigger over det. Ej, det er virkelig skræmmende. Altså, opdagen er, der er tre mænd, der er good. Kun tre? Kun tre. What? Der er kun tre, der har fundet os. Ja. Ellers altså, jeg var rigtig meget i tvivl, for jeg kunne ikke se Saki. Og jeg vil sige, fem mænd, der er altså, decideret af blinde. Er jeg en af dem? Ja. Yeah. Jeg vil så også sige, Saki, du har fundet et rigtig godt gemmested. Velkommen til damage. Jo, tak. Så er jeg bare vanvittigt dårlig. Men jeg fandt dig. Katrine er bare sådan vanvittigt god. Sådan. Nå, Anne kun Anne og Sjøren, der mangler. Pimsemann også. Nå, Pimse også. Oh. Nå, amen altså. Hej, Anne. Det skulle du da ikke sige. Men det kan ikke gjort. Jeg så Versinger igennem Jørgen. Så er det Pimse eller Shomi. Nej. Shomi, du er ude. Shomi, kom ned til det første sted, du stod og kiggede. Kom her. Det kan jeg ikke huske, hvor jeg er. Der, hvor du sagde, han var, hvor alle løb hen til dig, og så fandt jeg det på grund af det. Hvad? Han er da ikke her. Ned til weapons, tak. I altså, skulle komme. Det var ikke det, jeg sagde, han var. Gå ind i weapons, Shomi. Det var der, jeg fandt jer, Shomi, og så fandt jeg Saki bagefter. Gå ind i weapons, Shomi. Og kig rundt. Gå rundt og kig ind i weapons. Oh my fucking god! Jeg har været hernede og kigge flere gange. Okay, hold afstand. Ja, væk. Han er nede. Offentligt likvideret. Okay, alle her. I skal blive. Ind i hjørnet. Ind i hjørnet. Vi skal ind i hjørnet. Jeg muter så. Vi skal sagt gemme sig. Jeg er løbet. Ja, hvis man død, så muter. Så man muted. Ja, så man muted og muted. I kommer bare. Go. Der er lige. Oh my god. Report. Kill the Roger Rabbit. God, at vi deler os op her. Ja, jeg løber bare. Husk de der døre der. Damage, har du allerede fundet? Okay. Jeg har lukket samtlige døre. Bortset fra dem alle sammen. Men jeg har lige lukket alle døre. Hej. Hvem leder du efter, Bimse? Hej, Saki. Jeg ved det faktisk. Oh, hvor god, hvor du er. Du er sgu en gamer, du er. What? Det er jeg. Jeg har fundet ham allerede. Jeg ved, hvor han er.
Hvorfor ved han, han kender mig? Jamen, hvad kan jeg sige? Jeg er virkelig fristet til lige at kigge lidt over på den skærm. Damage er også lige over. Så er du fristet til at snyde simpelthen? Jeg snyder ikke. Står vi heroppe? Jo. Står vi heroppe? Nej, vi står hernede. Hvad så, gamers? Hvem mangler det? Er det kun Katrine? Er det kun Katrine? Nej. Hvem har ikke fundet endnu? Jeg så en orange. Åh, 1v1 situation. Åh, Mads og Katrine. 1v1 situation. Jeg vidste, det var dig, men ej. Åh, what? Ja, det var lige ved at gå galt, men så det... Jeg tager chancer. Nå, ja, vi skal op i hjørnet igen, op i hjørnet igen. Kan I gå tilbage for 7 cent? Okay, det var nemt, den der. Men det skal der også være nogen af. Jeg synes faktisk, den var nem, ja. Det var den. I kommer bare. Det bliver måske nem en igen, men... Gå. Okay, vi splitter os op, og så ser vi, hvor det er. Den anden ende. Det er oppe i spawn, 100p. What? Hej, Saki. Wow. Det er bare spawn. Det var virkelig nemt. Nå, det er ikke herinde, nu bare. Det var en spawn. Jeg tjekker. Jeg faldt lige for den. Hey, jeg har fået ham. Og så ved jeg godt, hvor han er. Hey, hvem kom sidst? Hvad er det? Hvem kom sidst? Nej, jeg synes lige, vi skal kalde VAR. Der er ikke andre ude på ruten. Jeg synes lige, vi skal kalde VAR. Der er en anden ude på ruten. Vent lige. Jeg er stadig. Jeg er lige ved at expose. Vi mangler stadig Jan. Okay, der var du heldig. Okay, så det var ikke engang mig. Åh, der var du heldig. Vi var lige ved at møde dig. Jeg vidste, det var her jo. Hej Jan. Det piner mig, Jan. Nå, vi bliver her og står. Okay. Nu må jeg lige step up my game her og lige finde bedre sted. Hvad er det, Saki? Må vi lede? Nej, fordi jeg har problemer. Men altså, det ved vi jo godt, du jeg har. Synes... Okay, det er fint, I kommer bare. Jeg synes, finalen skal være med light. Hvorfor løber alle efter mig nu? Jeg løber på forrest. Og I kan også bare alle sammen løbe i en stor klump, og så må jeg bare 50-50. Tada! Det var mere eller mindre, der skete. Men hvem er det, der er her? Hvad er der kommet med Bimse? Men har I allerede på? Jeg er specimen! det var lidt hacks, det der. Det var bare nærmest beeline derhen. Ja. Det er vigtigt! Bimse Gaming, man skal aldrig løbe specimen. Det er... jeg synes det ikke, der er lang vej. Jamen, prøv at høre, nu siger han det ikke, og så løber han derhen. Ja. Det ville være smart. Det er 3 IQ. Hvis han nu havde gemt sig i blandt os. Among us. Ja. Det er jo ikke fordi, I ligesom det sted lukker øjnene. Jeg kan jo ikke bare blive stående samme sted. Jeg kunne sagtens blive snydt. Alle løber, så Kovan siger, hey Saki, hvorfor løber du ikke også ud for at lede efter dig? Det til Bimse, eller... Nej, det er sjovt, at han retter rundt i en hovedløs på mappet. Så det sjove er, at han er rent faktisk er i specimen. Hvis han nu går hen på adminboardet, så kan han... Nej, jeg har tjekket. Nej, hvad? Nej, jeg synes, jeg tjekkede. Der var en... Du har brugt 10 gange længere tid, end der blev brugt sådan af den første. Så det var et godt spot, hvis der kommer Bimse til at finde mig. Der er døre over det hele. Du behøver ikke at gå igennem nogen døre. What? Der er lukket. Ja. Kom hit. Hey! Du skal blive stående. Vi bliver stående. Hvor mange er vi tilbage? 4, tror jeg. Fire tilbage. Oh, hvor lang vision har I egentlig? Har I sådan lang vision? En halv. Har kun en halv. Det ved jeg ikke, hvor lang det er jo. Mindre end normalt. Vi kunne lige akkurat se Bimse, da han kom ind. Okay. Jeg kunne se meget med det. Jamen, du har også stået nu. Okay, I kommer bare. Jeg tester lige, hvor lang vision I har her. Jeg kan lige lukke alle dørene her. Det må jeg meget gerne lade være med. Kom der. Det er så meget, der er ingen af jer, der har fundet mig. Men lige... har du set også nu? Nej. Måske. Kan ikke bede eller afkræfte. Hvorfor er det, vi løber sammen alle sammen? Jeg ved ikke, om det er en god idé, at vi løber sammen. Nej, for jeg løber bagerst. Oh my god. Yes! En ved en situation! Jeg føler lidt, at jeg er tabt nu. Oh no. Vi er dokken mod Sekovates! No. Hvor er I henne? Ej, han har været herovre, ikke også?
Hvor er I henne? Åh, jeg er lige der. Ej, det er uheldigt. Hvad? Altså, jeg løb henne? En lang omvej, kan jeg sige. Tjek på admin-værsinger. Du tør jeg ikke. Nej, I skal ikke sige, jeg er ude! Hvordan i alverden? How could this happen to me? Det er selvfølgelig også uheldigt. Ja, jeg overvejer at gå herned, mand! Jeg tjekker lige admin. Ja, jeg er hernede. Nej, jeg blev myrdet af Saki! Åh, nej. Tavligt. Ved du nu hvad? Jeg er klar. Er I klar? Skal vi løbe? Kom. Nej, kom. Det er en mistake, det her, jeg laver her. Jeg prøver. Altså, hvorfor skal... Damage skal i spidsen, men. Sådan, damage. Fundet? Nej, det var bare for sjov. Hej, Saki. Hej. Er det seriøst, det der? To tilbage. 7v1 situation. Jamen altså, det er uheldigt, det her. Hey, vent, vent, hvad fuck? jeg har ikke fundet sig. Wow. Det er da ikke cool, at Saki spiller med på den, så. Jo. Det er sgu da det sygeste. Altså, jeg har kun set en person i den her runde. Vil jeg sige. Person. Ja, det har jeg. Åh, nej. En person, der har været direkte forbi mig, vil jeg sige. Right. Jeg noget hex! Tabt. What hex? Sådan! Okay, så bliver det en true 1v1. Ja, vent, okay, så skal jeg næsten have det bedste spot nogensinde. Sluk lyset! Vi gjorde det ikke uden lys, vel? Jo. Det er uden lys nu. Uden sådan lys. Der. No. Eller det sværeste sted ville nok være et åben lys sted midt i det hele. Ja, se, det havde jeg lige overvejet, men nu når du lige har sagt det, så kommer jeg ikke til at gøre det. Jamen, det, jeg tænker over det. Vi skal ikke gudspot, men det er det altså ikke. Men du klar? Ja, fuck it. Vi er ude. Men noget med, man skulle rapportere lige. Okay, nu ville det nok være en god idé, hvis I ikke stakkede. Det er mit råd. Jamen, det gør vi heller ikke. Hey, man kan ikke se noget som helst. Nej. Der er ikke hver eneste rum og bare... Det er bare sort. Man skal virkelig bare finkamme alting for at have en idé om, hvad man ser. To gange i træk hopper ind i Spacey. Det er faktisk genialt. Ja, jeg måske sige, at han ikke er i... I Spacey. Jamen, jeg har lige været der. Okay. Vi er sikkert løbet forbi hinanden. Har du set nogen af os, Saki? Nej. Og jeg tror, når det er, jeg kommer til at se nogle af jer, så kommer jeg ikke til at se den sidste meget mere. Nej, det giver god mening. I siger bare til, at I skal bruge en ledetråd. Nej, tør vi det? Nej, jeg synes, vi skal prøve uden. Altså, jeg kan dele med op i halvt for jer, hvis det er. Og det må du gerne. Men det bliver ikke nødvendigt, fordi Cooper Gaming, han er hooked! Ah, men altså, hvad er det for noget fis? Det var så godt. Okay, kan du så ikke lige sige, hvor du er, så du kan likvidere mig? Kames. Damis, da du spurgte om, hvor Kobe var henne, der stod I oven på hinanden. Ja, det var jo okay. Lige forbi hinanden i Spaceman. What? Jeg så ham ikke. God, jeg så dig heller ikke. Det var fucking sjovt. Det er selvfølgelig også uheldigt. Vi kan jo til at gøre sådan, at vi må ikke sige noget, før vi har fundet den, men spørgsmål må godt snakke hele tiden. Så de kan sidde og tårne og så komme med falsk information og sådan noget. Hvem var imposter? Det er mig. Katrine. Så vi stiller os altså herop, og så Katrine hun går ud, og lige snart hun siger, hun er klar, så unmuter vi, og så løber vi. Okay. Ej, eller så muter vi, undskyld. Så muter vi og løber. Yes, jeg er klar. Ja. Det var hurtigt. Go. Hun er i spawn. Det må være tæt på, i hvert fald. Så lukker jeg lige dem der derinde, ikke? Og så løber jeg ned og finder hende i stedet for. Der tror jeg nok lige, der var et unmute. Saki Gaming simpelthen. First man. Oh, det er svært at være så god.
Oh, Isco Gamings! Ej, der var heldig, jeg så dig i starten. Oh. Kom her, kom og unmute. Ja, ja. Baited and outsmarted, jeg kan lide det der. Han snakker, nej, han venter. Hvordan der ikke var andre, der så det der? Jeg så det godt! Åh, oh, Koe, han bliver så uendelig fucked af det her, at du ikke snakket. Hør, yeah. Jeg hørte en vente med at snakke sådan, det er damage. Han tog, ja, så vendte jeg op til, så det er om til, hvor vi lige har gået fra ham. Det er første gang, jeg ser Show Me overleve. Ej, jeg overlevede også først. Og nu må man snakke. Hvem mangler? Jeg vidste! Jeg vidste! Lige da jeg var nede i specimen, jeg vidste, hvor det er nede. Hvem mangler? Er det på den anden? Ja. Åh, oh, jeg lukker godt. Jeg kunne godt mærke på det hele, jeg skulle vende om der. Nå, jeg løber. Nå, yes. Nu? Yes. Go. Ej, hvem er det? Åh, der er en, der skal stemmes ud. Bimse, ud med ham. Jeg så stille, jeg har hænderne på min tastatur, fordi jeg vælger på en om. Raus, min ven. Jeg synes, vi stemmer ham ud. Det er ikke mig. Good enough for me. Åh, det er godt. Jeg har ikke hænderne. Det er ikke der mig. What? Altså, du prøver at snakke dig ud af den. Det var den anden, der trykkede i for dig. Kom her ned og stå, altså, så trykker I man ikke se ud af vinduet. Oh. Også det. Jeg var lige ved at trykke på emergency meeting. Jeg var klar til at vote. Ja, jeg havde stemt på mig selv. Good enough for me. Yes, jeg er klar. Det er irriterende, jeg har et pet. Åh, oh, så ved jeg godt, hvor. Nej, jeg ved ikke, hvor hun er. Hvorfor er det irriterende, hun har et pet? Wait, hvad er de andre, når de er der? Åben op. De har været hernede, tjek sikkert. Irriterende. De var vist lige en unmute der, hva? Whoopsie! Oh, wait, var de... Wait. Bare som jeg kan se. De var langt væk. Jeg kan helt sikkert ikke se navnet igennem væggen. Kan man i hvert fald ikke. Og i hvert fald her. Kan man det? Ja, man kan se bare navnet. Nu kan man nok ikke. Men hvorfor står I der? Oh my god, jeg håber ikke på, at han har unmute. Nej. Jo, vi gør. Nej. På min skærm, så er det direkte oven på dig. Ja. Yeah. Værsinger, baited and not smarted. Det gør jeg ikke på min skærm. Altså, nu, inden du siger noget, ikke? Jeg var den første. Jeg var først! Nej, du var ikke først. Jo, jeg var på min vej først. Jeg var først. I mangler stadig Noke. Nå, okay, godt. Men der var Noke, du var først. Du gik ned og åbnede, så lod du tilbage igen, og så var jeg først. Ja, jeg var først på min, Saki. Du skal huske på, at vi spiller på NA. Pengen er høj. Ja, men jeg var først hen på døren, og det er det, der tæller, når man går ind. Men på din var du først, Saki. Så vi var lige hurtige. Jeg så navnene før, så jeg først. I står altså overhovedet ikke ved tasken. Jeg tror, I faker. Hvis Noke nu var god til at kommunikere, så havde han nemt fundet os. Men han er jo desværre muted. Nå, prank. Ja, det er nu også desværre. Altså, det ville jo være et rigtig godt våben at kunne snakke med os andre. Du skudder mig. Hvor gemmer du det henne? Så tænker jeg, den sådan der. Storage? Gemmer? Nå. Opbevare, havde jeg nok mere sagt. Nej, gemmer I ikke jeres ting? I jeres gemmerum? Den der joke, den var så beskidt, den skal dekontamineres. For mig er der ikke nogen, der er ikke med jer, der går over til højre. Jeg tror rummet er længere ved mig. Det er det, jeg siger. Ja, flot. Nu er jeg lige afslået over for Noke, at vi står inde i et rum. Oh my god. Ja, fordi det er jo ikke, fordi han er den sidste, vi har sagt, hvor det er. Hej Noke! Velkommen til Noke. Kan du komme herind? Kan du komme herind? Du skal på jagt nu. Katrine. Efter ham. Men det... Ja, men han er stukket af. Du er ikke god nok. Så er jeg gemt. Det vil du alle sammen. Hvor hurtigt til at åbne. Shit.
Okay, stranden er jo egentlig at holde øje med, hvorfor de løber henad. Det er der så ikke nogen, der kan svare på nu, kan jeg fornemme. Kovar løber der, hvis han begynder at snakke, så ved vi det. Jeg ved, hver ting går derned og tjekker. Men det er ikke sikkert, at han har lyst til at snakke, jo. Men kommer han op igen? Gør han. Hver ting er sjovt. Okay, han baitede os. Så du, hvad jeg gjorde, Katrine? Ja. Yes, jeg var ikke sidst. Yes, det er noget strat, det der vær singer. Løb du ud igen, eller hvad? Ja, jeg løb ind, og så løb jeg ud igen, og så var der tre, der ikke løb ind i kæmpe. Da jeg startede, troede jeg ikke, du havde set mig, men så gjorde du det mange gange. Jeg var sådan, ah, okay. Show me, du tæt på bare løb ud. Til gengæld vær singer, så gjorde jeg fandt ud af det, fordi da du løb ind igen, der så jeg dig, og så var sådan, jeg var ud og ind igen. Jeg ventede. Jeg var ikke den sidste, vel? Jo. Mangler vi nogen? Anden måske? Han er død. Anden er død. Undskyld, Davis. Nej, men jeg er på hævn her. jeg følger efter dig, og jeg hjemsøger dig. Nej. Sådan der. Wow. Oh, fuck, jeg er langsom. Dang, der er låst. Oi. Vær singer. Show me, du han vil være alene den her gang. Nej, nu er med op. Det betyder, han taber. Hver ting er sagt, at jeg tjekker klappen sammen med Koba. Nej, det kunne vi ikke finde på. Hvorfor skulle jeg ikke nævne sig? Undskyld. De løber lige noget spæssigt med de to der. Det holder vi lige øje med. Koba og hver ting er hoppet ind i spæssigt. Der er ikke noget derinde. Hvad er der? Man er ikke du ved at være der, Xiaomi? Oh my god, hvorfor står hun ikke her, altså? Det vil være... et proper good spot. Der er en som åbner en dør. Men jeg ved godt, hun er henne på højre side. Hvad er på medskanden? Med den der ting. Nu er jeg ikke her. Hvad kigget rundt i efter der? Wait, hun er ikke. Tak, at du er den sidste. Nej, jeg får lige her og hygger, var. Er der andre tilbage? Ej, der er nu mere den sidste. Jeg ved, show me er tilbage, for jeg følger efter ham. Jeg ved, han har været rigtig tæt på. No. Ja, han er løbet lige forbi. No. Det er unlucky. Jeg vidste ikke, hvilken vej jeg skulle løbe rundt om det der. Oh. Not today, my friend. Nej. Der var en af jer, der gav den så meget der. Nej, vi er ikke her, Xiaomi. Okay. Den blev givet til Xiaomi, den der. Ja. Holy shit. Jeg vil så sige, når det er, at The Mission guider os igennem specimen. Jeg vidste ikke, hvor Katrine var. Jeg sagde bare, hvor jeg skulle. Men når vi så 2 sekunder efter begynder at snakke... Den blev givet væk. Ja, den gjorde, fordi der var en, der gidspede, der løb lige forbi. Ja, men samtidig. Vi begynder at snakke lige efter Damage og sagde, hvor vi er. Altså, Damage sagde jo, at vi var ved midtbag, og så bagefter begyndte vi at snakke. Så vi skal lige være heroppe et eller andet sted, jo. Xiaomi, i starten, da du var tæt på, da du løb den anden vej, sagde jeg, at du var virkelig tæt på, så du løb bare væk. Hvorfor skulle jeg stole på dig? Ja. Du er ikke stole på dig. Er det bare den sidste? Nej. Isko var der rundt i stillhed. Hej Isko. Er Isko død? Nej, det er han nu. Rip Isko. Rip Sko, bra. I kommer bare. Rydder et carry ud mig. Open up. Open up. Der er mange af jer, der er på vej ind i spæssig. Kassa Xiaomi, der skal løbe alene. Jeg tror godt, hun kunne finde på at stille sig nede ved admin-bordet. Nej, det var meget samlet der. Ja, han skulle lige catche det der. Hej. Hej, Saki! Så er jeg sgu da så hungerligt, det her. Nå. Det var den første! Er det kun hver ting, jeg er tilbage, eller? Fordi I tre løber, I løber sammen alle sammen? Nej, vi løb sammen, men vi løb hver for sig. Sammen. Ja, simpelthen. Hallo. Hallo. Kom tilbage. Der skal jeg votes. Jeg stemmer. Okay, hvad vil du sige? Du var trykker på tøjet. Jeg synes, vi skal stemme en af de tre, der løber sammen ud. For det er fandme kedeligt, når I gør det. Men det gør vi jo ikke. Jeg er enig, jeg har stemt også. Det er derfor, I alle sammen finder en lige samtidig kraftighed med mand. Jeg tror altså, at det var en af gangen.
Vi kom en gang. Fuck, I er dumme, altså. Det er Katrine, der er møder. Nej, hvor er vi dumme. Undskyld, hvor er unmuted. Fuck. Øj, når de er så tæt. Når de løber så tæt. Øj, for... Okay. Spidt op. Okay, okay. Nej, øj, de samler sig igen. Åh, ja, vent. Hvilken vej løber? Hvilken vej løber? Altså. Show me kun er spawn. Jeg mister show me, hvor er han? Op hjørnet er spawn. Nej, hvor show me er? I skal over til venstre. Han er lige sådan en storage. I opbevaring. Eller gemme rummet. Jeg har ikke tækket weapons, jeg har ikke tækket alt i det rum der. Ikke at forveksle med gamer. Someone's really close. Jeg kan ikke finde show me. Men når du finder ham, så finder du Katrine. Han var ved opbevaring. Show me, den kravede du ikke. Yes. Nej, jeg har tækket vitals, og der er nogen, der er døde. Åh, oh, nej. Fuck, jeg var tæt på, han var. Åh, oh, han er tæt på sin død der. Wait. Hey, hop ned i hullet, Saki. Ej, vent lidt. Jeg må lige slukke. Hop ned i hullet. Oh. Jumi, hvorfor skal du være så retard? Ta-da! Mener du? Åh. Så, Katrine. Nå. Er det ikke nu, hun skal myrde? Nej, ikke Saki da. Kan du ikke ramme Jumi, ven? Jo. Hvem så? Hvor mange er vi tilbage? Det er bare Saki og Jumi. Oh shoot. Ja, bare dræb ham. Okay. Bare dræb, wow. Men er vi en 1v1 nu? Ej, jeg skal stille. Ja, det er en. Åh, Jumi, du taber, mand. Hvad? Hvordan? Jumi, bare hop i hullet, Jumi. Jumi, nej, Jumi. Nej, hvad laver du, Jumi, mand? Der er der iskoldt derovre. Jumi, du har været der en gang. Det tror jeg ikke. For det er stille, så det ikke gik. Håber, det er sygt frustrerende, stop! Men jeg kan kun kigge, hvis man rejser sig. Tig stille, Jumi! Jeg mistede Jumi. Så det, Koba? Så det? Nej, det så det ikke. Jumi og Koba. Åh, I var så tæt på hinanden der. Jumi, han er der, hvor Koba lige var. Jeg kommer til at tage sådan en tid. Så fandt I en! Stræk om, Jumi! Jumi, når du finder ud af, hvor hun er, så kommer du til at blive rigtig irriteret. Ja. Lad os lige sådan. En grad, Jumi. Du kommer bare til at tænke, hvor lever jeg, mand. Der er lige det ånd, du ikke lige fik tjekket. Jeg forestiller dig, at jeg cutting edge, men ikke kan finde den. Og så kigger han lige i hjørnet. Og Jumi var lige ved at tage en vent der, vil jeg bare lige sige. Det er det sus. Ja, det er det. Ej, hvis I kigger på den der DVD, ikke, så rammer den hjørnet lige om lidt. Bum, der ramte den hjørnet. Stemmer for, at vi vorte Jumi ud. Ja. Det kunne egentlig godt være, at vi skulle gøre det. Hvad laver han? Han printer bare hele gangen. Nu printer! Han er spacey boy, jeg er pavlende. I kunne være tæt på. Det er kedeligt, når de er så langt væk. Kunne være virkelig tæt på. Så kan I fucking løbe det! Tada! Jo! Yes! Tillykke, Jumi. Det bedste er, ikke? Nej, Fuck mig, Nook. Åh, men altså. Det var sjovt. GG.